elegant, at de byder op endnu en elefant. Tre elefanter kommer tæerne hen af edderkoppelsine finde, og de synes, det var så elegant, at de byder op endnu en elefant. Fire elefanter kommer tæerne hen af edderkoppelsine finde, og jeg synes, det var så elegant, at vi står op endnu en elefant. Fem elefanter kommer fjerne. Fem af edderkoppelsine. Ja, mor, vi skal have mor med. Kom. En elefant. Jeg synes, det var så elegant, at vi byder op den sidste elefant. Den var klar. Ej, det var sjovt, hva? Elefanten kommer kæderne. Nå. Kender I den fra børnehaven? Hey, Signe. Ja. Kender I den fra børnehaven? Så er der nogen, der siger, at børn fylder meget. Nej.